Vi har alle mand med, men for at vi alle sammen kunne få det hele med, så har vi været på headhunting og hentet Sisse Tit ude fra Isefjordskolen. Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle have geografi, og sådan gør man det. Her er Skagen, og her Bornholm. Her er Skagen, og her Bornholm. Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle lave opvarmning, og sådan gør man det. Ned på hugger op og flyv. Ned på hugger op og flyv. Her er Skagen, op og flyv. Her er Skagen, op og flyv. Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle have en engelsk time, og sådan gør man det. Here's the wall and there's the door. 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 Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle have naturteknik, og sådan gør man det. Op med en ged, stram den op. Op med en ged, stram den op. Here's the wall and there's the door. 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 Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle lede kor. Rolig nu. Gingas! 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 Rolig nu and there's the gas. Here's the wall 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 and there's the gas. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle have tyske syvende, sådan gør man det. Kom, Schulze-Niel, kom, Schulze-Niel. Gingas! Kom, Schulze-Niel. Gingas! Kom, Gingas! Gingas! Jeg sad og forberedte mig til næste skoledag. Jeg sad og forberedte mig. Og jeg skulle have forældremøde, sådan gør man det. Hej med jer og pænt goddag. Hej